Godmorgen. Så min morgenvideo er offentlig. Og jeg har skrevet en mulig tekst. Så det er nemt nok lige at lave en ekstra video. Så er jeg også noget, skal lys igen. Så når jeg starter kamera, jeg ved altså, at jeg er lige ved at eksplodere et eller andet lys. Så jeg har jo det der hovedpapir. Det er så bare blevet helt gråt og mørkt nu. Det må det så bare være. Næste par uger. 21 grader. Man skulle så tro, at det er på køligt, men det føles stadig. Luften er stadig fugtig og lummer i min lejlighed. Så, men selvfølgelig ikke det samme, som der er 30 grader. Så må jeg nøde på det. Om ikke så lang tid, så bliver der 10 grader varmere. Så, men selvom den er nu står 21, så fugten, og luften er stadig fugtig og indlukket. Så der er bare betalt det hele nu, så er der ikke nogen grund til at gå i panik over noget som helst. Men jeg altså skal tænke, der er så ikke betalt, mangler stadig gebyr på 300 kroner. Jeg skal altså også betale de der 1300, så der er altså ikke nu stadig, jeg bare skal gå på værtshus eller gå på druk næste weekend. Fordi de der penge skal altså være der. Jeg bliver nødt til at holde på de penge hele måneden, fordi de bliver trukket den 26. Det er ikke sikkert, at min YouTube-penge er kommet jo. Men til gengæld, så skal jeg jo så beholde alle de YouTube-penge, der kommer, kan jeg beholde selv jo. Så jeg skulle være smart, jeg skulle betale den midt i måneden her, den der. Så kan man en gang, man kan rykke betalingsdatoen en gang, men så skulle jeg selvfølgelig have gjort det til den 2. august. Så smart var jeg ikke, det vil jeg gøre en anden gang, hvis jeg gør. Nej, hvis jeg rykker den til 2. august, for så kunne jeg både, så prøver jeg ikke at gemme penge på, så der både kommer YouTube-penge. Plus min pension for august kommer. Som lige nu er der 1200 kroner tilbage til august. Plus de har trukket 700 kroner for meget der. Så gengæld kan jeg blive færdig en måned før. Det betyder så også, at jeg har 700 mindre til august. Og 700 mindre til september. Og stå med 1200 kroner tilbage i august. Det er altså ikke særlig mange penge, når man er voksen. Og plus min YouTube-penge, så jeg må gemme de YouTube-penge. Så jeg kan altså ikke bare bruge de der YouTube-penge til at købe kamera til 2.000. Det skal altså bruges som madpenge og reservepenge. Men så kan det også kan være 1.000 kroner ekstra til september. Hvis det her kan overgå til de der 2.400 og lidt over 2.400. Hvis jeg kan få det ned til et afdrag 1.400 måneder. Så, men det er om 2 måneder, så det hjælper mig ikke sådan så meget nu. Men om 2 måneder, der har jeg 1000 kroner mere om måneden måske. Men det finder ud af, at det vil jeg ringe i starten af august. Vil jeg ringe til der, hvor jeg har det kredit. Og få lavet en aftale, så. Og kassekreditten lukker slutningen af måneden. Og på dag, i dag er der 1000 kroner på den der. Så, men fordi der er 1000 på den kasse, det betyder jo ikke, at jeg skal fare ned og cykle ned og købe alt muligt. Så det gør jeg ikke lige nu, fordi der er en lang måned, der er kun den tredje, så jeg er gået i seng igen. Ikke for at sove, men for at se Star Trek eller noget eller andet. Så man bare får en masse data at gå.
Der er masse data at gå ind, så de der YouTube-penge kommer. Det er det, vi skal. Så kom frem til om en uge. Det er onsdag til om en uge. Lidt over en uge kan jeg se, hvor meget YouTube-penge der kommer. Hvor 9 dage kan jeg se de danske kroner. Så må jeg vente på det. Bare forsøge at hygge mig. Men det er ikke den hele sommer, der bliver sådan. Men lad os tage en dag ad gangen. Så en dag i gang, der er betalt huslejen uge og sådan. Så der mangler to betalinger. Så mangler betale gebyr til det der midten af næste uge. Og så mangler de der 1300 der. Og så skal der betales igen. Nu skal der betales med 6.000 til det der. Endnu mere. 6.500. Nu er der altså 700 mere, der skal betales. Over 6.500 til afdrag. Så må lad os tage en ting ad gangen. Så lige nu. Så. Jeg vil gå selv igen.